Så skal vi have burger. Ja, det lyder lidt kedeligt, men det ligner nogle gode burger, men jeg kan lige vise jer her. Okay, jeg skal have den der. Den ser god. Det var en helt normal burger. Lige herinde, vi er lige i gang med at købe. Og der er blæser over det hele. Og lige over er pladsen. Og jeg ved ikke helt, hvad de andre skal, men jeg kan filme bag. Jeg viser det bagefter. Og jeg hvis der er hjemme. Det er ikke vi er i en eller anden sådan en bambusskov. Jeg kan lave en video måske, men altså, det var lige til vi så noget. Nu går vi ned til vores sted. Så Louis. Vi har godt kunnet læse, så vi kan bygge det. Hvad er det så her? De har til videoen, Louis. Og ja, altså. Og det er så Vitus. Det var lidt, oh my god, det er svært. Oh my crap. Og det må man ikke sige nu. Vi ser buer. Den der ikke kommer endnu. Der kommer en lille Vitus. Han blæser ham lidt sådan. Nogen tager små. Vi skal også lige hurtigt have... hvad hedder nu det der? Vi skal lige hurtigt have alle andre stadig på. Okay, så der, nu har vi fået vores lækre mad. Det der, er det det nu? Ja, og mig og Louis, vi har den samme. Louis ser det bedre. Nu får vi også solvand. Og sådan er det. Har du fået en hotdog? Har du fået en hotdog? Og jeg kan se, for hende har fået noget med ost, cheddar og jeg bare også. Og nu har vi fået solvand. Skål, amigo! Skål. Det er taste test. Nu vil jeg lave taste test på nogle fritterne. Hvad kan du være? Og på fritter? Det er crispy. Så det er på burgeren lige om lidt. Jeg tror, det var i sammen og alt muligt. Men nu blev jeg færdig med at spise maden. Altså, man har fået videoer om, at i morgen skal jeg til Tokyo. Så det var til nogle videoer om vending machines, der som en 11 og alt det der.